Eller hvad siger du? Jeg vil først, så jeg vil starte med at lave trøjen, og så sætte op med røg. Det er brutalt. Altså, man kan virkelig ikke søge på det. Mærkeligt nok, så blev din effektkurve bedre at se på. Kæft, vi nærmer os jo før efter. Men absolut. Ja. Du skal altså tage nogle runder først. Det er ikke så meget løbet. Ja, fordi den virkede jo sådan ureagerlig, ikke? Nej, det er ikke, men den er... Ude fra hvad konstruktionen er og sådan noget der, så er det meget energi.